for en rejser det sig på højderyggene i et af Kenyas mest barske og ugæstfrie områder. 365 vindmøller, tilsammen Afrikas største vindmøllepark, er snart på plads. Med 5 milliarder kroner lægger Turkana-vindmølleparken den største private investering i Kenya nogensinde. Den er et resultat af et banebrydende samarbejde mellem private og offentlige interessenter, heriblandt nogle fra Danmark. The Danish input in this project is huge. We have Vestas as a contractor, but also as an investor in the project. Eksportkreditfonden stiller en garanti på 1 milliard kroner. Klima investeringsfonden med 3 danske pensionskasser har investeret 87 millioner kroner. Når man som i Turkana har både udviklingsmidler og private midler som en del af projektet, så sikrer man på den ene side, at med udviklingsmidlerne kan dække noget af den risiko, der er ved så stort et projekt i et udviklingsland. Men samtidig så får man med de private midler det volumen, som skal til for, at så stort et projekt kan sættes i værk. Når vingerne begynder at snurre, vil det forsyne Kenya med 1,4 gigawatt-timer grøn strøm om året. Det svarer til ca. 15% af Kenyas samlede elproduktion. It's a project of major significance to Kenya and to the region. And for me, I view it as a new model of how business and development should be undertaken in Africa. Det man ser i Turkana, det er den vej, vi skal gå, fordi her bruger man udviklingsbistanden til for alvor at få privat kapital i spil. Og der er jo ingen tvivl om, at det, at så stort et projekt kan iværksættes, det er til entydig gavn for et land som Kenya.